Det er 100 år siden, at 1. verdenskrig brød ud. Og dette foredrag handler om krigens udbrud og om, hvordan ledende dansk sindet blev arresteret. Det er museumsinspektør René Rasmussen, Sønderborg, der holder foredraget. Og det gør han for Museum Sønderjylland, for Historisk Samfund for Sønderjylland og for Sønderborg Lokal TV-seere. Seminarielærer Claus Eskildsen holdt i juli 1914 sommerferie. Det gør lærere i juli måned, de gjorde det også dengang. I sine erindringer fortæller han om sin egen afslappede reaktion på avisernes skriverier i løbet af juli. Han skriver, så stod der i avisen om Sarajevo, om Belgrad og Wien, Berlin, Petersborg, Paris. Om krigsfare, forhandlinger, telegrammer, ultimatum, krig. Nej, jeg har ferie. Men hen imod slutningen af måneden gik det stærkt. Den 23. juli afleverede Østrig-Ungarn et ultimatum til Serbien. Serbiens allierede Rusland påbegyndte den 25. juli en delvis mobilisering for at lægge pres på Østrig-Ungarn. Den 28. juli erklærede Østrig-Ungarn krig mod Serbien i forvisning om at have opbakning fra sin stærke allierede Tyskland. Og den 30. juli beordrede russerne så fuld mobilisering for at øge presset. I samme øjeblik, russerne begyndte at mobilisere, blev Tyskland tvunget til at reagere hurtigt. Tyskerne havde fjender både mod øst og mod vest, og for at have en chance for at vinde, måtte de slå Frankrig ud først, før Rusland kunne nå at blive klar til kamp. I samme øjeblik, russerne begyndte at mobilisere, så begyndte den tyske tidsplan at skride, så gik nedtællingen i gang. Og for hver dag, der gik, inden Tyskland fik slået Frankrig ud, ville Tysklands chance for at vinde krigen blive mindre. Den 31. juli blev der i Tyskland erklæret truende krigsfare, og den følgende dag fulgte mobiliseringen og den tyske krigserklæring til Rusland. Herefter faldt krigserklæringerne slag i slag i de første augustdage, og inden for en uge var konflikten på Balkan blevet til en verdenskrig. Hjemme her i Sønderjylland fik udsigten til krig folk til at styrte i bankerne for at trække deres penge ud. Det galt for eksempel også den danske bank her i Aabenraa, den nordslesvigske Folkebank. Det er den, som senere blev til Sydbank. Den slags kan få banker til at krakke. Så direktionen traf den 31. juli i samråd med den danske rigsdagsmand H.P. Hansen de nødvendige dispositioner for at sikre banken mod at gå ned. Endnu samme aften, altså den 31. juli, blev der i Tyskland erklæret krigstilstand, og næppe var H.P. Hansen kommet hjem, før han blev arresteret af de tyske myndigheder. Ja, han var jo rigsdagsmand, og takket være sin parlamentariske immunitet, blev han allerede sluppet fri igen den næste dag. Han fortæller i sine erindringer, at da de gode Aabenraa-borgere så ham på fri fod, så gik der en lettelse gennem byen. Hans tysksindede nabokone slog henrykt hænderne sammen og råbte, så nu er H.P. Hansen er der på fri fod, så fik vi et krig. Men meget af noget H.P. Hansen ganske vist at bringe i orden i de følgende uger, men at stanse krigen oversteg trods alt hans kræfter. Vi kommer til at høre mere om arrestationen af H.P. Hansen og en række andre fremtrædende dansksindede sønderjyder i anden halvdel af mit foredrag. For nogen sønderjyder kom meddelelsen om krigsudbruddet som en slags forløsning. Redaktør A. Svensson på Dybbelposten i Sønderborg, det er Bjørn Svenssons far, det kan man tydeligt se. For ham, der kom krigsudbruddet som en slags forløsning. Han har fortalt om, hvordan hans kone, straks hun hørte hornsignalerne den 31. juli, meget bestemt sagde, så, nu bliver vi danske igen. Og det var hun ikke den eneste, der mente. Navnlig, da England den 4. august erklærede Tyskland krig, fordi man var marcheret ind i Belgien, så blev den her fornemmelse mere udbredt. Jørgen Petersen fra Aunbøl, det er min egen hjemby, fortæller, at han den 4. august befandt sig på stationen i Aunbøl. Og da toget kom, der sprang lokoføreren af og råbte, at der i Flensborg var opslag om, at England havde erklæret Tyskland krig. Og han fortæller, stationsforstanderen og flere folk af dem, som var ved at blive gode tyske patrioter, blev som lammede af skræk. Inden i mig jublede det. Jeg følte nu, at Fenrisulven havde fået lagt lænken om sin hals.
Proklameringen af den truende krigsfare førte til, at grænsen mod Danmark blev spærret, og der blev opsat vejspærringer og kontrolposter over det meste af Sønderjylland, men selvfølgelig flest i den nordlige del. Der var kun 5 grænseovergange mod Danmark, som måtte benyttes, og de var strengt bevogtet. Det var Hyggelbjerg, Skodborg, Foldingbro, Gjelsbro og Viding. Rejse fra Sønderjylland til Danmark og retur blev nu uhyre kompliceret, når man skulle forevise pas med billedlegitimation, og når tog og busser blev stoppet og undersøgt flere gange. Boghandler Niels Hansen fra Toftlund tog fredag den 31. juli om morgenen til Kolding på en kort forretningsrejse. Han plejede at gøre sine juleindkøb i boghandlen der. Som dansk boghandler i Sønderjylland havde han jo mange forretningsforbindelser i Danmark, så som en helt naturlig ting havde han en mængde post med, som han lagde i postkassen på banegården i Vamdrup. Men det skulle han aldrig have gjort, for der blev holdt øje med ham. Om aftenen rejste Niels Hansen tilbage til Toftlund igen, men der var der i mellemtiden blevet erklæret krigstilstand. Så da toget anløb Sommersted station, stod gendarmen og hele toldpersonalet på perronen, og alle passagerer blev kommanderet ud af toget. Toget blev herefter ransaget grundigt. Ingen fik noget at vide om, hvad der var på færre, og togrejsen fortsatte så ind til Vojens, hvor Niels Hansen skulle skifte til bus. Men også det blev en rejse med forhindringer, for der skulle indhentes kørselstilladelse først. Bussen blev standset og kontrolleret ved en vejspærring mellem Vojens og Toftlund. Der var simpelthen krigstilstand i landet med vejspærringer, kontrolposter over det hele. Niels Hansens meget mistænkelige adfærd med at poste breve på den danske side af grænsen førte til, at han få dage efter blev anholdt og interneret. Men det kommer vi til at høre om i anden halvdel af foredraget. Der blev også indført mørklægning. Man skulle tro, at det hørte den senere tid til. Men mørklægningen begyndte faktisk allerede i august 1914. Det berettes fra Skærbæk, hvordan gendarmen gik rundt og kontrollerede, at alle gardiner var trukket grundigt for. Og ikke nok med det. Alle brevduer skulle omhyggeligt registreres, og ingen duer måtte sendes i luften uden militærets tilladelse. Al kommunikation med udlandet måtte kun foregå på åbne brevkort, og der var talrige andre bestemmelser af den her art. Vi ser her en tysk krigsdue med et minikamera monteret på brystet. Det her med miniatyrkameraer, det er altså ikke noget, der hører i moderne tid til. Det havde de også for 100 år siden. Billedet her er vist nok fra 1917, men alligevel. Det var ikke kun forbud og indskrænkninger. Der blev også appelleret til nationalfølelsen og til at støtte de indkaldte. Man blev opfordret til at indsende gaver, de såkaldte Liebesgaben, altså til chokolade, frugt, tobak og andet godt til soldaterne. Og kvinder blev desuden opfordret til at melde sig som sygeplejersker. Vi har et eksempel fra den nordvestlige hjørne af landsdelen. Det var pastor Carl Otto Ludwig Fischer i Højrup, oppe i hjørnet, det er oppe ved Ribe, som meldte sig frivilligt til hæren som feltpræst, og hans kone meldte sig som sygeplejerske. Pastor Fischer var da 46 år gammel, og altså ud over den værnepligtige alder. Han drog med regiment 86, til fronten, hvor han hurtigt blev meget vellidt. Men i februar 1915 blev han hårdt kvæstet under et fransk artilleriangreb, og efter et par uger på lazarettet døde han af sine kvæstelser. Måske blev han plejet af sin egen kone den sidste tid. Det ved vi ikke, men det er faktisk ikke usandsynligt. Men nu foregriber vi begivenhedernes gang. Noget af det, som chokerede befolkningen mest, det var, at landstormen blev indkaldt som nogle af de første. De blev indkaldt til vagttjeneste. Landstormen bestod af mænd, der var ude over den første ungdom, typisk i 40'erne, til og med 45 år. De skulle gøre vagttjeneste, bevogte kyster, vejkryds, offentlige bygninger og andre ting. De blev munderet med de uniformer, som var til overs, når frontsoldaterne var ekviperet. Så de udgjorde temmelig ofte et noget broget skue med gamle, lappede fredstidsuniformer. Som vi kan se her, så er det altså lidt en blandet flok. Det er ikke helt ens uniformer, vi har med her. Det er simpelthen, de er blevet stoppet i, hvad der nu lige var til overs. De fleste af landstormsmændene var hjemmehørende i lokalområdet. Og det var ikke usædvanligt, at kommandosproget ikke var tysk, men sønderjysk.
Det fortælles, at en tysk hauptmann blev vidne til et sådan optrin, hvortil han harmdirrende brølede: Donnerwetter, was haben Sie denn vor? Kommandieren Sie auf Dänisch? Og den sønderjyske feltvæbel vendte skruen en gang og sagde: Jawohl, herr hauptmann, de gamle Karl forstede mig bag den måde. Mobiliseringen betød, at de soldater, der havde gjort militærtjeneste fra 1904 og frem, skulle møde på deres indkaldelsessteder. Mange steder blev kasernerne overfyldte, og mange soldater måtte indkvarteres privat. Haderslev og Sønderborg var de to garnisonsbyer i den nordlige del af Slesvig. De øvrige var jo Flensborg, Slesvig by og Rendsborg. Haderslev var hjemsted for en bataljon af infanteriregiment 84 og Sønderborg for en bataljon af fusilieregiment 86. Soldaterne skulle munderes med alt, hvad der hørte sig til, men når det var sket, så var der ofte nogle dage, inden det gik afsted mod opsamlingsstederne. Soldater i nye feltgrå uniformer sås nu overalt i gadebilledet. Mange brugte ventetiden på at gå til fotografen for at blive fotograferet. Vi har rigtig mange billeder af soldater fra mobiliseringsdagen i august 1914, enten alene eller sammen med familien. Vi har billeder af mødre og fædre, som tager afsked med deres sønner, hustruer, der tager afsked med deres mænd, fædre, der tager afsked med deres børn. Så havde de, der blev tilbage, i det mindste et minde, hvis nu det værste skulle ske. Det var generelt sagt nemmere for de helt unge end for de lidt ældre at tage afsted. De unge mænd havde ofte endnu ikke nogen familiære forpligtelser, de havde ikke egen virksomhed, de havde ikke egen bedrift. For de unge kunne krigen være en mulighed for at komme lidt væk hjemmefra og se sig om ude i verden. Det galt for eksempel de unge seminarister fra Tønder, som Claus Eskildsen traf i toget på vej hjem fra ferie. De var, fortæller han, elektriseret af spændingen. Krigen, det er jo eventyret. Mandens prøve på, hvad han dur til. Vejen til farter i fremmede lande, til heltegerninger, hæder og berømmelse. Krigens begejstringsbølge begyndte at bruse. Jeg skammer mig slet ikke ved at bekende, at den også rørte ved mig. Jeg har talt med mange danske sønderjyder i denne første krigstid. Deres hjerte var ikke på Tysklands side, men eventyret lokkede mange af dem. Vi kendte jo ikke krigens sande åsyn. Hvor repræsentativt det udsagn er for at stå hen: krigsbegejstring var i det hele taget først og fremmest et storbyfænomen. I et udpræget landbrugsområde som Nordslesvig var krigsbegejstringen generelt til at overse. De lidt ældre, og her taler jeg om mænd på den anden side af 25 års alderen, så gennemgående meget alvorligt på sagen. Peter Nissen Kræmer fra Østerlindet var netop blevet 29 år, da han blev mobiliseret. Den 2. august skrev han i et brev til sin søster, der opholdt sig nord for grænsen i Danmark. Han skrev: I dag har vi første mobildag her i Tyskland. Jeg skal stille på tredje dag, altså tirsdag. Nikolaj skal stille straks og er allerede rejst i dag. Dages morgen rejste allerede ca. 30 her fra byen. Det er næsten udelukkende gifte mænd, som Mathias Myggen, Anders Højer og så fremdeles. Du kan vel omtrent tænke dig, hvordan kvinder og børn forholder sig. Man skulle næsten ikke holde sådan noget for muligt her i vores oplyste tid. Jeg forstår ikke, at nogen kan påtage sig ansvaret derfor. Det hele udspinder fra en bagatel, som ingen er interesseret i. Og så må vi hjælpe et folk, som vi. Nå, brevet kan vel brydes i sådanne tider. Der slutter han så. Vi har enkelte eksempler på sønderjyder, der overvejer at stikke over grænsen, men der var ingen, der gjorde alvor af det. Når det kom til stykket, så gjorde de deres pligt. Første stykke ind i 1915 begyndte deserteringer i større omfang. I de første krigsdage og uger var stemningen overalt i Europa ekstremt ophidset, og de mest utrolige rygter var i omløb. Altså, man siger jo som bekendt, at en løgn kan nå tre gange rundt om jorden, inden sandheden har nået at snøre sine sko. Og det passer meget godt på situationen i de første augustdage. Pressen var straks blevet underlagt censur, ja, de danske aviser var blevet forbudt, og folk de hungrede efter at høre nyt, og derfor fik rygterne sådan en stor udbredelse. Paradoxalt nok
var det de tyske myndigheder selv, der gav anledning til mange af rygterne i de første augustdage. Tyskland havde som påskud til at erklære krig mod Frankrig hævdet, at franske tropper havde krænket den tyske grænse, og at franske fly skulle have smidt bomber over Karlsruhe og Nürnberg. Det var ganske vist løgn og propaganda, men meddelelsen skabte panik i mange tyske byer, der frygtede for luftangreb. Over hele det tyske kejserrige var der begyndelsen af august 1914 talrige falske luftalarmer. Og det var også tilfældet i Nordslesvig, hvor både Sønderborg, Haderslev og Tønder blev udsat for luftalarmer. Redaktør Nis Petersen fra Haderslev har berettet om, hvordan han som arrestant på Haderslev kaserne i de 1. augustdage en nat oplevede panik og heftigt skyderi. Der var et fjendtligt luftskib, der kredsede over kasernen. Man skød som vanvittigt efter det, for at få det skudt ned. Det lykkedes ikke, for det viste sig, at det var en sky. På tilsvarende måde svirrede det med rygter om britiske landingsforsøg på tyske kyster eller i Danmark, i Esbjerg, hvorfra et britisk ekspeditionskorps skulle være på vej ned for at angribe Tyskland nordfra. Andre rygter fortalte om Danmarks status. Flere har fortalt om rygter om et tysk angreb på Danmark, om store tyske sejre mod nord, eller i Norge, at hele Nørrejylland allerede var besat af tyske tropper, og Danmark således i krig med Tyskland. Hvordan opstod sådan nogle rygter lokalt i Sønderjylland? Ja, det kan jo være svært at svare på. Med hensyn til, at Danmark skulle være i krig med Tyskland, så må man sikkert forestille sig, at der er udsendt en melding om tyske sejre på den nordlige del af fronten, altså i Belgien. Og den slags meldinger kom der jo mange af, men set fra Sønderjylland er det jo ikke logisk at betragte Belgien som nordfront. Det ligger jo dernede sydpå. Så der skal bare et geografisk rundtosset fæhoved til, før sådan et rygte er sat i omløb. Rygtet om, at Danmark var i krig med Tyskland, var slemt, men det var ikke det værste. Blandt de internerede på Sønderborghus løb der på et tidspunkt det rygte, at Danmark var gået med i krigen på Tysklands side. Peter Kod fortæller her, vi var som slået af skam, men rygtet var der. Vi syntes, det var en umulighed, at vores eget folk kunne nedværdige sig i den grad, men vi vidste jo ikke, hvad der måske kunne være grunden. Og hvor det lettede, da vi hørte, at det bare var løgn. Og her er det lidt uklart, hvor sådan et rygte kommer fra, men det er jo sandsynligvis opstået på grundlag af den uhyre forsigtige politik, som Danmark havde ført over for Tyskland i årene op mod 1. verdenskrig, den såkaldte tyskerkurs. Og så meget sandhed var der jo i dem, at der i 1906 blev ført forhandlinger mellem Danmark og Tyskland om Danmarks stilling under en eventuelt kommende krig. Men det er jo en anden historie. Men først og fremmest handlede rygterne om spioner, der var set forskellige steder, også her i Sønderjylland. I hele Tyskland blev der i de 1. augustdage pisket en stemning af overdreven frygt for spioner op. Man kaldte den senere spionitis, den tilstand af overdreven nervositet. Talrige, fuldstændig sagesløse mennesker blev anholdt eller pågrebet og gennemprylet af rasende folkemængder. Pudsigt nok gik mange af disse lynchninger ud over preussiske reserveofficerer. H.P. Hansen fortæller i sin krigsdagbøge, at selv den senere preussiske krigsminister von Stein ikke var slået for pryl, da han efter ordre var mødt frem for at overtage stillingen som en generalkvartermester. Vi skal jo forestille os en reserveofficer, som måske i det civile liv er blevet sådan lidt for godt i stand, som det jo sker, når man sådan kommer lidt op i alderen, og så skal han pludselig trække uniformen, og så sidder den ikke, som den skal. Og så pådrager man sig jo mistanke, fordi hvad laver den der civilist i en tysk uniform?